Vi er lige ved siden af det smukke havnemiljø i Faaborg. Det er her Øhavsmuseet ligger. Peter, hvad er det egentlig for et sted? Øhavsmuseet er jo måske det nyeste museum på Sydfyn og øerne, fordi vi åbnede for 2 år siden i 2021. Og det er Danmarks eneste museum, der handler om ydre og indre landskaber. Altså det vil sige, at det handler om dig og naturen, hvordan vi som moderne mennesker bliver påvirket af naturen, og hvordan vores forfædre altid er blevet påvirket af naturen. Og derfor er det også et sansemuseum, hvor du skal ind og røre og føle. Det er sådan helt omvendt i forhold til et almindeligt museum. Her må du røre ved det hele, og oplevelsen bliver bedre, jo mere du er ustyrlig. Er det også det, der gør, at jeg ved, I er stolte af det, I faktisk har det sådan, så halvdelen af jeres gæster, det er børn? Yes. Altså, vi har gjort op og blev nærmest selv overrasket over, at næsten, jeg tror, 49% eller sådan noget, er børn. Og det er, fordi de kommer med deres forældre, eller med deres bedsteforældre, eller alle tre generationer. Vi kan simpelthen samle generationerne, fordi at når det handler om at opleve, hvor du også skal opleve med dine sanser, så er et barn jo lige så stor en ekspert som kloge farfar eller et eller andet. Og her i sommerferien, der er der masser af muligheder for at besøge jer. I er åbent alle ugens dage fra kl. 10 til 18. Ja. Og det venter vi jo spændt på, hvad det giver, fordi vi jo kan se, når det er, man kan huske, at man selv har mine egne børn en lille smule ældre, men det der med at have nogle børn, så kl. 16, så er det slut, det er jo super ærgerligt. Så nu tager vi den helt til kl. 18, og så kan man jo fortsætte med at gå ud her på havnen og finde noget mad bagefter. Det kan også være, at vi ender der, men nu skal vi ind og se på, hvad Øhavsmuseet har tilbydet. Vi står lige ved indgangen til det område, der hedder Mærk dig selv. Og nu er vi jo dig med i dag, Peter, men ja. Det er jo ikke alle, der kan være så heldige at have en privat guide. Og dog alligevel, fordi I har sådan en automatisk guide, elektronisk guide. Ja, altså man skal simpelthen jo forholde sig til, om man er dansk eller engelsksproget, ikke? Og så peger man simpelthen bare, og så fungerer det på samme måde. Man kan næsten høre det selv lige bip, og så begynder der en fortælling i ens øre, og så er der cirka 40 steder inde i udstillingen, hvor du kan aktivere sådan en fortælling. Og så bliver det jo ikke lettere, fordi så skal du kun tage den op til øret, og så skal du bare i øvrigt koncentrere dig om at opleve, mens du er derinde. Og så giver det jo i øvrigt også, hvad jo også er fedt, at vi ved rigtig meget om, hvor længe folk er inde i udstillingen, fordi det registrerer den her lille ting, den registrerer også, om du faktisk går hen og læser alle de der, scanner alle de der historier, vi har. Hvis der er nogle historier, der ikke bliver scannet, så kan vi sørge for, at nogen finder dem, og vi har faktisk også fundet på nogle nye historier på de 2 år, vi har eksisteret. Så det er lidt ligesom, man kender det fra supermarkedet, at de holder øje med alt, og de vil se, hvis den ene type mælk ikke sælger, så holder det op med at have den, fordi altså, ja. I kan simpelthen indrette og sige, at publikums opførsel er med til at bestemme, hvordan det skal være. Lige præcis, ikke? Bortset fra, at jeg vil sige, at vi har ikke sådan noget kedelige varer, som ingen gider købe, eller kun de lækre ting, ikke? Men ja, det er det samme. Peter, vi har taget skoene af. Hvorfor har vi egentlig det? Ja, altså det er jo også noget, som vi, da vi åbnede, der var jeg sådan helt bekymret for at sige til folk, at I skal altså tage skoene af på vores museum, fordi jeg tænkte, er folk med på det? Ikke? Det er jo sådan lidt grænseoverskridende, ikke? Men det er faktisk endt med at være, altså stort set alle gør det. Så hvis jeg skal vide som museumschef, hvor mange der er på museum, så går jeg bare ind og kigger på skoreolen, ikke? Og nu har vi taget jer ind på et tidspunkt, hvor der ikke er åben for almindelige, så der var der ikke lige nogen, ikke? Men folk tager det til sig, og jeg tror, det bliver sådan lidt et slags ritual. Altså, du stemmer lige sindet, ikke? Altså, sætter skoene, okay, nu skal jeg opleve noget. Så det giver sådan en slags rite de passage, så jeg tror, det er ret fedt. Og grunden til, at man gør det, det er jo fordi, at man jo også skal kunne mærke noget med sine fødder. Det er sjovt, du siger, at det der med, at det giver en tid til lige at stemme sindet, det er fuldstændig sådan, jeg har det. Nu er jeg klar. Ja, og det er også meningen. Skal vi gå ind og kigge på det? Let's do it. Nu er vi kommet på besøg i jernalderen. Ja. Det her, det er en mose. Altså, lige da jeg kom ind i rummet, tænkte jeg, hvordan i alverden kan de holde en mose indendørs, men det er jo ikke en rigtig mose, men det ligner virkelig meget godt. Ja, fordi underlaget her, det med os, der kender legepladser, der er det jo sådan noget blødt noget, ja. Så hvis man ryger gyngen, så slår man sig ikke. Det er det også her, og der er det bare blevet lavet sådan en nubret, så du har fornemmelsen af, at du går i noget, som vi ikke har så meget af mere ude i naturen, men nemlig de her moser. Og nogen ved måske, at man har fundet de her ofringer i moser fra jernalderen. Og det er det, du simpelthen forestiller dig, at du går ind midt i den verden, lige mens de laver de ofringer. Og der er faktisk nogle skeletdele, man kan finde bag panserglaset, de her, hvor man kigger ned, ikke? Og her der er det jo fortællingen om lidt op, hvorfor er det, at de der moser, de bliver brugt. Og vi tror, at det har været en portal. Altså en af mine, der er jo 40 fortællinger med vores fortæller her. Jeg tror, min favorit, det er faktisk den, der er, når man går ind i det rum. Fordi den, der siger den sådan, stop op, mærk efter. Du går ind i en portal. Du er en portal. Altså fornemmelsen af, at mosen, det er en portal. Fordi det var sådan noget vand, du ikke kunne kigge ned igennem. Der var en anden verden. Det var det, du kom i kontakt med guderne.
derfor skulle du ofre nogen ned i mosen. Hvem tror man, det er, der er blevet ofret? Hvem er det, samfundet har valgt at sige, for at vi alle sammen kan få det bedre, vil vi godt undvære ham eller hende her? Altså, inden jeg svarer på det, så skal jeg jo skynde mig at sige, jeg er jo ikke ekspert i det, fordi ellers har jeg jo, altså, jeg ved ikke, hvor mange kolleger, der bare begynder at dolke mig, inden jeg overhovedet begynder at svare på de spørgsmål, ikke? Fordi der er jo så meget usikkerhed om det. Det vi jo ved i dag, det er jo noget om, hvad de spiste lige inden, hvordan døde de, hvor gamle var de. Vi kan jo ikke, man kan jo ikke sådan se på en eller anden test, om det var en forbryder, som man nogle gange har troet, eller det var en helt sagsløs, der bliver offret, vel? Men vi har jo vi også, når vi kommer længere op i historien, nogen der måske har set Vikings, ikke? Jamen, så ser man de her offringer, man har, når man mødes og offrer nogen til guderne. Ikke? Så jeg tror, vi skal forestille os noget af det, at det kan være mange forskellige, men hovedpointen er jo egentlig dem, der offrer. Fordi de offrer en person, for at stå så godt med de magter, som de troede bestemte deres liv. Og der er jo sådan lidt dunkelt her. Ja. Det er ikke svært at forestille sig, hvordan man sådan en mørk aften ude i mosen har kunne se og høre ting, der måske heller ikke var der. Og lige pludselig så røg du måske igennem og røg ned i vandet og gik ud, når du nogensinde kom op igen. Du sagde det i starten, og noget af det, jeg synes er rigtig sjovt her på Øresmuseet, det er jo, at nu står vi hernede på gulvet, det er sådan af praktiske årsager, så er det også handicapvenligt, for i virkeligheden må man godt hoppe op og være en del af udstillingen. Altså igen, det værste man kan gøre på Øresmuseet, det er ikke at lege med, og den bedste oplevelse man får, det er når man leger med. Og herunder også at bevæge sig fuldstændig frit rundt, så man må gerne gå rundt og røre ved alting. De ganske få ting, vi har, som er ægte genstande, for eksempel her nogle krukker, som man er offret i, de er sat bag glas i montre, så man skal bare slå sig løs. Og noget af det, der faktisk jo også er ægte, det er hesten her. Ja. Og når I gør det, så gør I det ordentligt. Der er en lidt sjov historie om, hvordan I har fremskaffet den, ikke? Jo, fordi at nu håber jeg så ikke, at jeg får hestefolket på nakken. men det er sådan, at der var en hest, der af naturlige grunde ikke skulle være her mere, og som vi fik nys om, at vi kunne hente helt over ved Bogø, som er en lille ø, der ligger mellem Møn og Falster. Og vi havde simpelthen en kollega, Tore, som kørte med trailer over at hente den her hest. Og jeg altid forestiller mig, jeg ved ikke helt, om det er noget, jeg bilder mig ind, men jeg altid forestiller mig, at han lige har legnet op nede ved færgen mellem Lolland og Langeland, og så har folk bare lige spærret øjnene op, fordi så kom der bare en hest på en trailer, der kørte forbi. Noget af det andet, man finder i mosen, det er jo sådan nogle skeletrester. Ja. Og det er jo grunden til, at moserne er interessant, at de har kunne bevare en masse ting, ikke? Jo. Og det, nu må du jo ikke høre mig, jeg er jo trods alt historiker, og ikke sådan fysiker og kemiker, fordi det er jo nogle kemiske forbindelser, der gør, at ting bliver bevaret nede i moser, ikke? Men det er jo det, der er så spændende, at mosen giver jo de steder, hvor man tilfældigvis, og det var jo typisk der for omkring 2. verdenskrig, fordi man jo gravede tørv, så fik man jo brug for at grave de her moser, så fandt man jo alle de her ting, så det er jo ikke tilfældigt, at mange af de her meget, meget spektakulære moseliv, vi har, de faktisk er fundet på det tidspunkt, fordi der skulle man bruge det for moserne af andre grunde. Og så kunne man simpelthen stå der og lige pludselig kigge på en mand, der var 1500 år gammel. Ikke? Jeg synes, noget af det rigtig spændende er her, at nu har vi stået nogle minutter i rummet her. Man kunne blive her lang tid, fordi der sker hele tiden noget. Der er hele tiden noget, der forandrer sig. Ja, og jeg vil jo også påstå, at man kunne gå igennem en stykke tid efter, man har været første gang, så opdager man lige pludselig noget nyt. Og igen, altså vi kan jo takke ved dem her, så ved vi jo, om folk er her i lang tid eller kort tid, ikke? Og det er jo noget af det, vi synes er spændende at følge med i. Også noget af det, vi gerne vil formidle, det er, at man faktisk, altså udstillingen her er ikke særlig stor, men du bruger rigtig meget tid her. Og det her med, at man må altså gå ombord i det, altså er det noget, der bliver brugt, når børnene kommer? Jamen altså, vi ved jo, at mange børn, altså nogle gange så kender vi jo godt den der med, at det er moren eller måske mormor, der har trukket børnene med, ikke? Og sagt, nu skal I altså på museum. Her der hører vi af til, at det er den anden vej rundt. At det simpelthen er barnebarn, der siger, kom mormor, du skal se det her, jeg har oplevet. Ej, hvor er det dejligt at høre. Og det er der altså mulighed for hele sommeren, der er åbent alle dage fra kl. 10 til 18, altså 10 til 18, her på Øhavsmuseet hele sommeren.